det er en hobby, der er løvenløbsk. Det er det. Jeg hedder Jonas Jacobsen, og jeg har været med i syndikatet, siden vi startede i begyndelsen af 2011. Peter og jeg, som har syndikatet, vi startede på et aftenskolekursus, hvor vi skulle brygge vores eget juleøl i 2009. Og så efterfølgende så købte jeg noget udstyr til at brygge øl med, og så vandt jeg et par mesterskaber med noget af det håndbryggede øl, og så tog det ene over det næste. En god øl er først og fremmest en god opskrift jo, fordi det er jo så den del af det, jeg står for. Og så skal den jo så være brygget uden brygfejl. Og så skal den helst være defineret i en stilart, men den skal også gerne bryde lidt ud af den stilart. Eksempelvis er der en meget berømt stilart, som hedder Bock, og det er meget fastlagt, hvordan en bokøl den er. Men vores Bock, der har vi puttet en lille smule chokolademalt i. Og det giver så måske et lille spif i forhold til hvordan en Bock normalt er. Foreløbig har vi en 16-17 forskellige øl, plus sæsonøl og plus engangsøl, som kun er udkommet som fadøl. Og vi har en ambition om, at om et par år, så er det ganges med 2. Så vi vil blive ved med at lave nye øl. Altså, det er udfoldelsen i det, det er det kunstneriske. Det har jo givet mig nogle nye udfordringer i forhold til det arbejde, jeg normalt arbejder med. Syndikatet er jo et fritidsprojekt for 10 mænd, og der er ikke nogen, der får løn i syndikatet. Så det skal give os, det er, at vi skal have en legeplads, hvor vi kan få lov at udfolde os på hver vores måde. Det betyder da noget, at man fremstiller et produkt, som folk putter i munden. Det er da sådan forholdsvis intimt, men tager det sådan lidt personligt. Det bliver ved med at være sjovt og udfordrende at brygge nye øl. Så længe jeg har muligheden for at have det som en hobby, så vil det også blive ved med at være skægt.